Walk and talk er en øvelse, hvor to personer de går og snakker sammen, hvor de enten kan diskutere et emne, de skal til at arbejde med, eller diskutere noget, der de har læst. Nu skal I ud 2 og 2 og diskutere budskabet. Har du læst teksten til i dag? Ja. Hvad synes du, budskabet handler om? Ja, man skal passe på naturen. Enig. Vi har lavet en danskøvelse, hvor at der er en person, der shipper, og det er så Ryan. Og hver gang Ryan hopper, så skal han sige et navnord. Et hus, huset, flere huse, alle husene. Nu. En kat, flere katte, alle katte. Den her øvelse den går ud på, at vi har 2 hold, som ligesom dyster mod hinanden. Så der er en lærer, der står heroppe og siger et ord, og så skal de personer fra holdet så skynde sig op og skrive ordet hurtigst, og det skal selvfølgelig også være rigtigt. Og så får de 1 point for den, der så har skrevet det hurtigt og rigtigt. Nu. Okay, det første, jeg skal skrive, det er nu. Og 1, 2, 3, værsgo. Og det næste ord er lastbil. Okay, hold 1 har fået 1 rigtig. Hold 2 fik den her forkert, men fik til gengæld lastbil rigtig, så det blev uafgjort.